I juli måned 2014 afholdt Copenhagen Suborbitals et strategiseminar om, hvad foreningens strategier er for at fuldføre sit mål, nemlig at sende et menneske på en suborbital flyvning og bringe personen levende ned på jorden igen. Emnerne på seminaret er vist her. Jamen, vi skulle snakke lidt om, om hvad vi havde tænkt på med en kapsel. Og I kender jo alle sammen den første. 35 cm, 3,5 meter lang og 300 kilo. Inklusive astronauten. Og I husker jo sikkert alle sammen, hvor trangt det var at komme ind og ligge i den der. Og hvor trangt man lå, for de få, der i hvert fald prøvede det. Og derfor siger vi, at de her 650 mm, det er for lidt, det er prøvet. Og så har vi også tænkt, at den her 1600 mm, det er for stort på alle mulige måder. Altså I har jo selv set sprog til raketten derude. Og den kommer til at veje, hvad er det? 12 tons til opsendelse eller 16 eller sådan et eller andet. Helt absurd, altså fra et kapselmæssigt synspunkt er det jo sikkert dejligt at sidde inde i den, der er god plads. Men altså, teknisk set er det så stor, en mundfuld så stor, raket så stor en kapsel, at det tror vi ikke, at vi er klar. Og det har vi også drøftet på mailen. Ja. Så er der nogle andre størrelser. 800 mm. Så er spørgsmålet, om den er stor nok. Det er sådan den næste naturlige størrelse over de 650. Og hvis man kigger på sådan en fyr, der sidder inde i sådan 800 mm rør, så kommer kun han sidde noget af den stil der. Så man sidder ikke lænet ret meget bagover, man sidder sådan rimelig meget lige op og ned. Den næste. Må jeg godt lige tilføje, der er ingen, der siger, at han skal sidde sådan i ventetid. Altså, der kan godt være en mulighed for, at han kan strække benene ned, mens han venter. Det er jo lidt vigtigt. Mm. Ja. Jamen, han har sådan meget korte lår. og meget korte underben. Ja, med tynde underben. Det var derfor min Ja, men det kan godt være. Jeg måler mig, han er 90 cm fra halebenet op til isen, der er han 90 cm. Ja. Jeg måler mig selv, jeg er 92 på den led. Og det passer med dine lår, det der? Hvis benene sidder sådan. Det kan godt være, benene er lidt kort. Ja, okay. Men det er en tegning, jeg har sagt til fra Christian, selve manden der. Men det bliver noget en stil. Hvis man så går en tand op, så kan man læne sig lidt mere tilbage. Men ikke, det er jo ikke afgørende meget, man får lov til at læne sig tilbage i 960 mm eller 1 meter. Men altså, der er også en vigtig pointe i, at som Jonas sagde, at vi skal jo heller ikke gøre opgaven mere kompliceret, end hvad nødvendigt er. Og så man skal også tage i, at hvis man går herfra og dertil, arealet og draget dermed stiger med 56%, og massen stiger med noget tilsvarende. Altså på hele samme system, på hele raketten, ikke? Så at step up herfra og derned til, det er en, altså man snakker 50% ekstra masse på alle yder kanter. Massen den stiger vel kun, hvis du siger, at raketten, eller tanker også noget, det skal have samme diameter som kapslen. Man kunne selvfølgelig godt have en situation, hvor at kapslen er mindre. Det kunne man sagtens, men draget slipper du ikke for. Lige netop. Ja. Og når draget stiger, så skal du have lidt ekstra brændstof med. Sådan noget. Men det er rent nok, massen behøver ikke stige på samme måde. Det gør den ikke. Men vi skal jo på en eller anden måde have taget en beslutning om, hvad der er stort nok. Og om vi ønsker noget, der er større end stort nok. Og det synes jeg ikke, vi skal. Men som Niels også sagde, vi skal på en eller anden måde nok have lavet en mock-up, hvor man kan prøve at sidde ned i. Det kan bare være i noget træ eller et eller andet, vi har haft. Altså det er nemt og hurtigt at modificere lidt. Vi har den stort set allerede. Okay. Vi har noget klæder. Ja. Valgt forkert. Ja, så valgte vi bare om til noget i den størrelse her. Ja. Fordi så kan vi få det testet og få og se med egne øjne, hvad man kan sidde i.
Men når man tager de valg, så skal man nok også kigge på, hvor stor en astronaut der egentlig skal være plads til. Det er jo ikke sikkert, at der behøver, at der skal være plads til. Det er ikke meget, du sætter op. Det er ikke sikkert, at vi får plads til morgen. Men, og det kan også være, at jeg er for høj og sådan noget. Men det, det er noget, der skal tages beslutning om. Men og så, ja, som sammenligning, så har vi Mercury Capsule, som var 1900 mm i diameter. Men det var også et projekt, der er en helt anden skala, end det vi er ude i. Men hvis man kigger på, på sådan vores oplæg til, til sådan et design. Altså vi er tilbage i, i de simple CS-dage med en stor opkapsel. I det, som Jonas og Folager og von B og Reis snakker sammen om, så vil vi gerne simplificere tingene så meget som muligt. Der har været en tendens til, at det hele er eskaleret lidt og blevet lidt mere NASA-agtigt. Vi vil gerne tilbage til noget, der er simplere til en opgave, som vi kan løfte. Så et forslag til en kapsel kunne se sådan noget, den er stilt ud. Hvis det laves i alu, aluminium, så snakker vi sådan 250-300 kilo, inklusive personen, og en længde cirka som tyggo på omkring 3,5 meter. Vi mener, at vi skal have en sådan mere almindelig ballistisk næsekegle, ikke sådan en halvkugle, som vi tidligere har haft med, en rigtig raketnæse. Som har en fornuftig aerodynamisk form. Så vil vi gerne have, at CG ligger, måske ikke lige præcis her, men i hvert fald ligger langt tilbage. Og at så har vi nogle finner på heroppe, som giver, som skal give aerodynamisk stabilitet på vej ned, når den falder. Ikke, altså på vej op, der er de her finner, det er ikke så godt. Men det må fældning styre. Udover altså finnerne er jo tænkt til at når kapslen er på vej ned, så har vi et ønske om at bringe CP op, således at den kan lave sådan en passiv stabil re-entry, så der ikke skal være nogen aktive komponenter under re-entry. Den falder bare passivt stabilt, og med den her konfiguration og finner af en rigtig størrelse herop, så vil den falde med røven først og lave et helt passivt stabil re-entry. Og det er sådan essensen i det, at der skal være så mange ting, der er passivt som muligt. Vi har heller ingen ambitioner om at have sådan nogle flotation bags, der skal aktuere sig folk ud og så videre. Når den lander i vand, så kører I den der, det lave CG, så ligger den og flyder i vandoverfladen med røven godt nede i vandet. Ja. Og til re-entry, der har vi, som Jonas siger, tænkt, der er jo et forholdsvis stort kammer her, hvor vi kan have nogle ting i. Der skal være en balut. Vi har dog også snakket om, at kapslen gerne skulle have en form, således at selv hvis balutten den fejler, så får vi et overlevbart re-entry. Men vi vil have en balut med alligevel, for at give en blødere tur. Og en rogue. Og en hovedskærm, når vi kommer ned i den tætte del af atmosfæren. Og med drogen, det er jo nogle få kilometer højde. Jeg tror, Mercury, de sætter den i, jeg tror, det er 5 km højde. Og faldskærmen i lige under 3 km højde. På noget samme stil vil vi nok ende op med. Og så også en... det næste, der er en backup-skærm. Det har vi også tænkt. Og så har vi tænkt, at hovedskærmen den skal være stærk nok til, at selv hvis balutten har svigtet, så skal hovedskærmen, den skal kunne holde til at blive foldet ud med 300 meter i timen. Eller noget af stil, nu er der masser af kæmændende ansvarer. Så der skal laves noget stærkt noget sliders eller noget, så den er stærkt nok. Men det kan jeg godt lide at tænke på den måde, fordi det er noget, vi kan teste, hvor det med drogen er rigtig svært at teste. Altså vi kan sagtens lave drogesystemet og alt det der, men det er bare virkelig svært at få skabt nogle omstændigheder, hvor vi kan være sikre på, at vi har en drog, der virker. Ja. Andet end med sådan nogle 100 km skud. Ja. Hvor det andet 300 km kan vi godt opnå ved bare smide ting ud fra en sportsflyver. Ja, hvis man måler det. Jamen, det skal bare være en mand i, så er ingen flyver. Det er også godt, det andet. Ja. Som sagt, en backup-skærm. Det har vi også tænkt. Det skal selvfølgelig være et vindue, så man kan kigge ud. Og det kan nok komplicere designet lidt, men han skal jo kunne kigge ud. Jeg har været ikke så meget ved turen. Nedenunder nogle ildflasker, som Niels har snakket om, og noget elektronik.
Basalt set, så skal der måske ikke så meget elektronik ombord, men der skal måske også noget live support, som Niels snakkede om, noget køle, garments osv. Men så vi kan se tilbage ved sådan noget meget simpelt, som vi startede ud med. Og ikke, så der vil ikke være noget i jeres forslag, der er ikke noget RCS-system for eksempel i den? Der var ikke planlagt noget RCS-system, nej. Det kan man muligvis, hvis det virkelig skulle være nødvendigt, men jeg tror tanken var passiv stabilitet. Fordi der er vel ikke nogen garanti for stabilitet overhovedet i vægtløs tilstand eller i mikrogen? Det er der ikke. Det ville formentlig tumle fuldstændig ud. Den vil tumle efter disconnect med boosteren, så vil den tumle en smule. Ja, vi har ikke afvist det jo. Nej, det er bestemt ikke. Men den tumling afhænger 100% af, hvordan du laver release-mekanisme. Så release skal selvfølgelig være en bid-proces. Jeg tror, det man skal gøre sig klart er, at det vi lægger op til her, det er ikke en joyride. Det er ikke tanken, at passageren skal have en fornøjelsestur hele vejen og kunne se ud og tage billeder og det ene og det andet. Det her, det er det basale system, der skal til for, at det rent faktisk kan lade sig gøre. Og laves i en måde, der er tilstrækkeligt pålidelig og har færrest mulige ting, der skal deployeres og mekanismer. Ja. Hvordan påvirker, altså nu siger I 3,5 meter, men principielt set sker der ikke noget ved at gøre den lidt længere, hvis der er behov for det? Eller hvordan? Nej, det er jo principielt ikke. Så jeg burde, der skal også være plads til det her anestesivsyre, så vi kan holde patienten bedøvet, for det er vist det nemmeste. Ja. Ej, men shit society, giggle society, så er det der, jeg tænker bare på. Fordelen ved designet er vel også, at det bliver en halv meter længere, fordi der skal være et behov for et udstyr eller en bedre crumple zone eller andet. Så det er ikke det, der slår projektet i stykker? Nej, det er det ikke. Det er jo ikke ligesom, at vi gør diameterne større. Det er noget pis, men længden kan man jo til en vis grad justere på. Det skal passe sammen, det ved jeg godt, men altså, det er vel et par meter, der kan justeres med anelse på efter behov. Længden er billigere at justere på end diameterne. Ja. Det gør jo også, at der, så længe man overholder 800 mm diameteren, er plads til at komme noget mere, hvis vi gerne vil have noget elektronik eller et RCS-system eller whatever, jamen, så kan du lægge en ekstra ring i, eller om man skal sige. Ja, præcis. Det kan jeg. Som I ser, så er det sådan set kun den centrale del her, som vi tænker er tryksat. Kun der, hvor manden er. Så der vil der være mulighed for at smække et modul på nederst med et RCS-system. Muligvis, når man har sendt sådan en op og testet, hvor galt det står til, så kunne man sige, at det er nødvendigt med RCS, og så kan man implementere det. Men i udgangspunktet var det sådan set ikke rigtig tiltænkt, i hvert fald ikke i oplægget her. Men det står og falder meget ikke med separationen. Hvis man kan lave en separation, som man garanterer er lineær i forhold til rakettens orientering, og sikrer, at man virkelig bliver separeret, så man ikke får tilført noget moment på kapslen i forhold til raketten i separationsøjeblikket. Jo, altså nu har jeg jo ikke, den del har jeg ikke så meget forstand på, men når vi hører Jonas, så siger han jo, at det vil tumle. Altså, både raketter og... Det gør jeg. Nå jo, men altså, hvis man kunne begrænse tumlen til den hele virkeligheden, har man separeret. Hvis den kraft, du genererer i separationen, er primært fremadrettet, så vil den tumle mindst muligt. Ja, men kunne man ikke gøre det med et skinnesystem? Altså, hvis du forestiller dig ligesom en teleskopantenne, altså, hvor du sikrer, at de har en lineær bevægelse, når de er på vej væk fra hinanden. Hvor længe glider en eller hvad? Ja, altså, det er det, jeg mener. Normalt det, man bruger, er faktisk fjeder. Så man har et antal ens fjeder? Et antal fjeder rundt også. Eller kanten af boosteren til, der kan. Og så skal man så bare sikre, at man slipper alle steder lignende samtidig. Og det gør man aldrig i praksis. Der er altid forskel, så man har en lille tilgård. Men jeg husker på, at den her ting, den vejer 250 kg. Og de kræfter, vi bruger til at skubbe den fra hinanden, det er måske 3-4 kilos. Husk på, at vi er i virkelighedstilstand, der skal ikke så meget til. Så altså, de vil drive langsomt fra hinanden. Kapslen vil tumle langsomt rundt. Der, hvor det bliver spændende, det er, når man kommer nedad. Fordi på et eller andet tidspunkt, så begynder de aerodynamiske kræfter at tage over og rette den der op på finderne. Og det bliver sådan en indsvingning. Og det er en spændende tur. Balutten hjælper i den sammenhæng, hvis man kommer ud. Balutten er en eller anden årsag fejler, så retter den stadig op, så bliver turen bare lidt vildere. Jeg skal lige høre, Jonas, har du tænkt på at melde dig? Nej, det har jeg ikke. Jeg finder sådan en meget, meget flot optagelse fra en af STS-missionerne med shoppen, hvor det er, de er oppe ved Hubble, og de har skiftet solpanelerne på Hubble, og de tager kernearmen ud, og der er en astronaut, der hænger ud i den. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder.
og hun holder den sådan set bare ud, den vil nemlig ikke folde sig ind igen, og skal sådan set bare slippe den, og så skal armen bare trækkes ind, og så er det meningen, at den sådan set i sin kinetiske energi bare skal forsvinde selv. Der går ikke under, jeg tror omkring 2 minutter, før du ser den fuldstændig tumler afsted derude af øen, og ligner en stor dinosaur, der kommer flyvende. Og det er meget voldsomt, at bare det lille slip kan generere så meget energi på så kort tid. Hvad er rotationsvægten på den? Det er kun rent visuelt, ikke? Altså husk på, at når man er i vægtløs tilstand, så er man meget tæt på et miljø, hvor fysikens regler gælder rigtig, rigtig godt. Så impulsmomentet var altså her, det gælder. Så når du skubber på noget, så er det altså en proportionalitetsfaktor. Men det forklarer heller ikke, hvordan en solpanel skulle være. Nej, det er også det, jeg lige sidder under over. Det kan jeg heller ikke se. Så der skal komme nogle andre kræfter et eller andet sted fra, før det kan lade sig. Solvind. Mm-hmm. Ja, jeg tror, det der sker, er, at der er en mindre ordnet bevægelse, som så går over i noget kaos på en stor gang. Det kan jo godt blive lidt voldsomt en gang imellem. Eller også så er Johns autothrusters fejret for at rette attituden op og har pustet på det. Det melder historien så ikke noget. Nej, det melder det ikke noget. Det kunne jo godt tænke. Skal vi ikke lade Thomas gå videre med programmet? Ja. Jeg vil bare sige, at det glæder mig faktisk at se iranerne i deres forsøg, jeg vil sige, hvordan faktisk lykkedes dem at sende en abe i rummet i en raket, som i meget høj grad lignede hele 1X. De havde lige de der canards, som hjalp på at stabilisere under virensvind. Så hvis de kan bruge det, så kan vi sikkert også. Og så har vi... Vi har jo tidligere set faldskærmen, som ikke folder sig helt rigtigt ud. Så en deformationszone nede i bunden, så at man kan tage en lidt hård landing, uden at slå astronauten ihjel. Det har selvfølgelig en grænse for, hvor hård landing man lige får tage, men som en ekstra sikkerhed. Og så et varmeskjold i bunden, og at et varmeskjold og... Og den tryksatte del af kapslen her, at de ligesom er adskilt, det giver også en vis forsinkelse på varmeoptag op til manden inde i kapslen. Hvorfor giver man ikke bunden, når den har den samme aerodynamiske profil som toppen, så hvis man får en hård landing, så opfælder det bare ploppe ned i vandet? Det var jo et dumt spørgsmål. Ja, det kan man også sagtens gøre. Problemet med, at jo mere du spiser den ende af den til, jo mere bliver lokalopvarmning intensiveret i spidsen af den også. Så hvis man har den her form, og du spiser den godt til, så får du altså lige pludselig ikke 40 watt per kvadratcentimeter, men 100 watt eller noget lige på spidsen. Men meningen, vi skal afsætte energi i varmeskjold, altså kan vi designe sådan med faldskærmen, så skal vi bruge ablationen til at få. Ja, fordi faldskærmen kan du ikke bruge i så stor højde. Det her re-entry-delen her, det kommer til at ske cirka fra 35 km, 40 km og ned til omkring 20. Hvis du åbner faldskærmen her, så kører vi stadig med Mach 2.5. Og det er der ikke nogen skærm, der kan tage. Balutten kan i princippet tage det, og det vil sige, hvis balutten kommer ud i stor højde, så tager den en stor del af hastigheden på vej ned. Det vil sige, at rammer du topsen af på sfæren med lavere hastighed, og bliver vejet mindre op, og turen bliver mere behagelig. Hvis ikke balutten er en årsag virker, så kommer du stadig et stykke med den her konfiguration. Du skal bare have brækket posen åben. Det var sådan lidt for at følge op på det, Mark sagde. Hvis nu man lavede deformationszonen på den måde, at når den var deformeret, så efterlod den bunden som en kegle. Så i det øjeblik, at den kun cruncher væk og tager en keglefasong derefter, vil den få et dybt dyk, og dermed få en lavere G-påvirkning med impact. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Jamen, altså deformationssiden er det, der er forskellen på en kegle og en cylinder. Så når alt deformationsklumpen er væk, så er den spids forneden. Ja, kommer godt. Jamen, det lyder jo bare som en idé, man kunne arbejde videre med. Altså med andre ord, den deformerer udefra og ind. Ja, så du har en spids, en spids, og så er det her ude, der deformerer kompakt op imod, som jeg forstår. Bo, havde du også? Har I nogen fornemmelse af, hvordan det er en stor kamp eller en lille kamp, der bliver at få CG og CP placeret, hvor I gerne vil have det?
Altså CP, det bestemmer man med findernes størrelse. Selvfølgelig afstemmes med, hvad der er finder nede i den tunge ende, og hvad Flemming han kan. Men CP, det tror jeg godt, vi kan få op, hvad vi gerne vil have det. Det er rigtigt, CG. Manden udgør jo en væsentlig del af massen. Og det kan være, det bliver nødvendigt at indføre noget ballast nede i bunden, for at få det til at ske. Men ellers så tror jeg, at vi kan. Så det er ikke rejere, vi kan. Hvis det bliver et problem, så må vi hæve ballast ombord og gøre det lidt tungere. Men skal det dernede, hvor der er blevet en tegning, eller er det bare til illustrativt? Det er bare illustrativt. Ja. Det ser meget aggressivt ud på en tegning. Ja, men det er også bare illustrativt. Men okay, altså i og med, at du også kører elektronik, og du kører eventuelt ild, luft, batterier, ja, vand til køling og lige ned i bunden, så kan du altså lave p-ballast. Vi har også diskuteret beskaffelsen af næskarvet, så det skulle være en glasfiberkarvet og metalkarvet. Der er muligheder for at reducere massen over top 10. Med far for at gå i løsningsmål, så kunne man jo også forestille sig, at finderne de faktisk var trukket ind i kapslen. Ja, det kunne man. Så har man sådan en aktiv komponent. Under turen op. Ja, så ved jeg godt, at man har en aktiv komponent, som skal folde. Den kunne man lave fjederpåvirkelsen. Det, ja, og det snakker vi også om, og det kunne sikkert lave som en elegant løsning, men igen noget, som han helst ikke vil have fejler. Så det skal være noget, hvor man kan lave en meget sikker løsning, og ellers så skal man bare tænke sig gevaldigt om og se, hvor stort et problem det reelt er. Der skal laves nogle beregninger på, hvor store de skal være, og så på, hvor store problemer de giver nede i fjeringssætten. Og hvis de giver for store problemer, så det giver rigtig god mening at begynde at kigge på, når folk ud noget. Hvornår er det mest kritisk, at security skal være langt nede? Er det... Jamen, det er jo... Er rejsen, eller hvad? Fordi, nej. Jamen, når du kommer af med skærmene undervejs, så forbrygger du det hele. Ja, når skærmene de er af, der skal CG allerede ligge hernede. Man kan sige, at CG skal ligge hernede, så snart de her finder skal begynde at give noget moment. Ja. Så det er allerede altså kort efter separationen, og på den første litteratur, vi skal have. Det er jo lidt spørgsmål om, hvor meget man vil tolerere. Jo længere de kommer fra hinanden, jo langsommere vil det, man kalder liberationsbevægelsen, blive, altså jo langsommere vil den store pendulere. Ja. Så hvis de kommer meget tæt på hinanden, bliver den bevægelse hurtigere og vildere. Igen, hvis balutten er der, så betyder det ingenting, så vil det ligge næsten vilkårligt langt eller tæt på hinanden. Ja. Men hvis den falder passivt, så vil man gerne have en statisk diameter eller mere imellem de to. Ja. Hvordan kommer astronauten ind og ud? Ja, det er et godt spørgsmål. Det vi har tænkt, og vi har tænkt to forskellige ting indtil videre. Den sværeste at lave, og nok urealistisk, det er en eller anden form for skydedør. Sådan en rund skydedør, men det er nok svært at lave. Men ellers, hængslet her, og så tipper man hele noget. Det betyder så også, at man nok ikke kan komme ud på egen hånd. Eller man kan i hvert fald ikke komme ind på egen hånd, fordi på det tidspunkt, når man skal ind, så er der rimelig stor masse op i dem her. Men hvis noget af det her, meget af det her falder jo af undervejs, så når man først er landet, så er julen over en formentlig så lidt, som man rent faktisk godt kan finde op. Det er i hvert fald det, vi snakkede om, og hængslet den her op. Hvilket også er det mest sikre, hvis man ligger i vand til halsen, jo. Ja. Hvis du så har dør foran, og så... Præcis. Hvis du så kun har vand herop til, så skulle det være sådan nogenlunde. Okay. Ja, så er det lidt en indsat. Har I tænkt et læssystem på det? Vi har her. Ja. Nå, kom. Nå, ja. godt. Men vi har snakket om, at... Der er nogen, der har snakket om, at man skulle ligesom have mulighed for at hoppe af undervejs i sin egen fjernskærm. Og det snakker vi om, og vi anser det for svært at stå af undervejs. Og for meget farligt. Så umiddelbart så vil systemet nok ikke understøtte, at man hopper ud i sin egen fjernskærm undervejs. Det kræver også, at der er plads til en personlig fjernskærm. Men optionen på læs. Man kunne... vi vil helst ikke have et læssystem i toppen. Hvis der skulle være et læssystem, så skulle det være i bunden.
og det læssystem, det skulle så sidde nedenunder her, således at det, det sidder direkte oven på boosteren, og så kommer den her konstruktion ovenpå. Og ved en nominal flight, så bliver læssystemet siddende på boosteren, og den her del separerer fra læssystemet. Og hvis, hvis læssystemet bliver brugt, så separerer læssystemet fra boosteren og sender den her væk. Den er så ikke færdig og stabil i den her retning? Nej, det er den ikke. Og det bliver en dårlig tur. Det bliver ubehageligt på mange måder. Så er der kanon. Men det bliver en kanonkugle, og det skal være en læsmotor, som brænder i et sekund eller sådan noget. Så man får et ordentligt skud, 20G eller noget stil, 10G. Så man bare bliver slynget væk. Det bliver ikke behageligt, men man overlever det forhåbentlig. Derefter kommer den anden havoverflade, så. Ja, altså, ja. Det der, men som sagt, altså, vi har ligesom taget med som en option. Min personlige mening til det læssystem, det er, at det inducerer lige så mange farer, som det potentielt kan. Eller jeg tror faktisk, det inducerer flere farer, end det kan redde en fra. Det er min egen personlige mening. Så jeg siger helst, at der ikke er noget læssystem. Men der er sikkert folk, som måske gerne vil have det system, så det er sådan, at vi skal diskutere det. Det eneste, vi rigtig ting kan redde derfra, det er vel en hardstart. Der er et meget lille vindue, hvor den tjener et formål. Ja. Og en hardstart er selvfølgelig et andet. Men så snart man er over en vis højde, så kan det give det en mening længere. Også et helt tæt bræt på rampen. Mm. Ja. Og det vil også hjælpe ligesom Soyuz 18. også gjorde, ikke? Altså den, eller nej, det var ikke den. Den havde du var 10'eren, Soyuz 10. Hvor den jo også røg op, og hvor det var turbopumperne, der satte ud. Og den jo bare steg op af. Og så den nåede jo slet ikke sin hastighed, og så brændte de jo så læsen af. Det var jo den eneste gang, den har været brugt. Så den kan vel også, udover en både Kato og hvad det skal være, kan den jo også godt være. Vælge, hvis du vælger tryk undervejs, hvis det er blowdown-systemet, vi vælger, eller ja. Turbo-systemet, eller hvad det nu kan være. Altså, der er helt klart scenarier, hvor sådan et læssystem er prisværdigt at have. Det er der helt klart. Men hvis man gerne vil tilbage til et scenarie, hvor tingene er så simple som muligt, så er det sådan en ting, man godt kunne spare væk. Så det er jo også en helt vild vægt at slæve med det op. Det er en helt vild vægt, og det er kompleksitet af en vis størrelse. Specielt, altså det her med, altså det må jo ikke gå af på et dårligt tidspunkt. Altså. Den kunne jo være den ballast, man ellers ville anbringe for at få aerodynamikken, så skulle den aldrig føle boosteren, men altid føle kapslen. Så kunne det være den ballast, vi savner for. Ja, det er også noget. Det kunne men altså, det du taler for, det er jo altså igen, det som jeg meget godt kan lide ved det koncept, det er modulopbygningen. Ja. At man kan lave de indledende tests, altså flyve den her kapsel, og så måske først flyve læsen en gang senere eller noget andet, som den nu bliver udviklet. Ja, altså jeg vil plædere for, at man bygger noget, der er så simpelt som muligt til at starte med. Ja. Og hvis der så er brug for RCS, læs, kaffemaskiner, og så kan man sætte det på som et modul senere. Ja, okay. Og hele øvelsen gik jo hver Jonas' første indlæg også på, hvad er den korteste vej til målet? Fordi det er den, vi er nødt til at tage. Ellers så bliver det ikke engang et dekadeprojekt, men et livsprojekt. Og vi har jo besluttet, at vi vil det her, så vi bliver nødt til at sige, at med mindre det er et need to have, så er det ikke noget, vi laver. Nej. Og altså, man skal jo ikke narre sig selv. Der er en vis risiko ved at sætte ind i den der. Og det er der ligegyldigt, om man har et læssystem eller ej. Så er der en vis risiko i det. Er det ikke sikkert? og så er spørgsmålet jo, altså bliver det meget mere sikkert med en læs, eller bliver det endda mindre sikkert? Og det er jo svært at svare på. Men umiddelbart så havde vi tænkt, at der i hvert fald er en option på en læs. Og så havde vi tænkt, at den skulle separeres med boosteren. Og vi havde tænkt, at der ikke skulle være nogen trykdragt, som så Niels også har snakket om. Ja. Det var sådan set, hvad vi havde tænkt over med hensyn til en ny stor opkapsel, som går lidt tilbage til det gode gamle. Sidder op.